Hej alle sammen. I dag er mig og min ven, altså Oliver. Vi er ude at køre i dag på en damecykel, så jeg tænker bare, du giver... Okay, chill. Ja, vi kører bare sådan, vi kører bare rundt. Så jeg sidder bare her og chiller. Fy for helvede nu. Holy fuck! Og prøv at se den der lækker bas. Altså den der BMW. Holy fuck, man. Og please like den her video. Hvis I ikke gør, så hopper jeg ned for en bygning. Okay, slap af, mand. Altså, du er ikke med i en fucking film, mand. Okay. Oh shit. Ja, du kan vist ikke køre mere. På fucking video, bro. Oh shit. Holy fuck, mand. Føler hver gang. Jeg tror, der kom din bil bag os på. Og man kan bare høre altså alle de der fans. Jeg slog mit knæ, mand. Fuck. Ja, okay. Hvad? Ja, fortsæt din lille... Fuck! Gutter! Fuck, det gjorde den der, mand. Skar mit knæ ned i den her, mand. Fuck, mand. Nå, ja. Gul og blå. Det er alt, jeg tænker på. Et eller andet. Gul og blå. Okay, gutter. Du har ikke tænkt at køre der nu? Nå, det var alt for den her video. Vi ses i næste video, hvis der kommer en video igen. Vi ses!